Direktøren ville tale med mig. Ja, nu skal jeg være der lige et øjeblik. Hvordan har de det egentlig, fru Pedersen? Jeg er frygtelig ked af det med den kaffepause. Og jeg lover direktøren, at det ikke skal gentage sig. Ved I hvad, de skal ikke tænke mere på den kaffepause. Hvordan vil mester her skal kunne leve, når jeg ikke får ordentligt betalt for mit gode arbejde? Jamen det gør de da også. Jeg kan da ikke rende her og betale dem ekstra, fordi de laver en bummer. Hvad vil direktøren ikke sige? Det er da ikke min skyld, at kvaliteten af kædegarnet er så ringe. Simons, nu holder de op. Skulle vi ikke hjælpe hinanden med at få den fejl ordnet? Nu taler vi ikke mere om det. Den fejl skal jeg nu nok selv ordne. Og nu har mester fået besked. Med hensyn til de timer, som mester skylder mig, så bliver der en fagforeningssag, hvis den ikke er i lønningsposen på lørdag. Truer de mig? Det kan de bande på! Hvis nogen havde gjort noget godt for andre mennesker, det kunne være politisk, man havde lavet et godt initiativ, eller på anden måde have hævet sig over standardvægelig standard, så fik man lov til at bære den høje hat. 1921. Et optog bevæger sig ned ad Rømersgade forbi en festligt pyntet forsamlingsbygning. I det øjeblik letter Hjalmar Branting på hatten og hilser på folket. Han er Sveriges socialdemokratiske statsminister og går med i forreste række ved det danske socialdemokratis 50-års jubilæumsoptog. Ved siden af ham går Augusta Pio, enke til Louis Pio, som er grundlæggeren af den socialistiske arbejderbevægelse i Danmark. Meget, meget gerne bruge lejligheden til at sige glædelig 1. maj til jer. I dag fejrer vi den internationale kampdag, vi fejrer international solidaritet. Vi synger, vi fester. Altså det at få lov at holde tale i den smukkeste festsal overhovedet i København, nemlig Arbejdermuseets festsal, det er en helt særlig stemning, og det gør mig også lidt ydmyg at tænke på, at det var her Hørdum, den første socialdemokratiske folketingsmand, holdt sin tale. Til gengæld har tidernes vekslende modestrømninger sat deres præg på Øregårds indre. Lag på lag har malingen gennem 200 år været strøget på døre, paneler og vægge. Men hvordan så huset oprindeligt ud indenfor? Det bliver konservatorernes opgave at finde svaret. Under renoveringen laver de en farvearkæologisk undersøgelse, hvor de afdækker de mange farvelag et for et. Kære ven, fra det øjeblik de rejste, har jeg hverken dag eller nat fundet hvile. Hvem er du? Og hvilken krop har du så siddet på engang? En velproportioneret heltekrop. Men nu er du dømt til kun at være et hoved. Hey! Hvor skal du hen med den fod? Jeg havde en drøm i nat. Du var med i min drøm. Vi havde noget til fælles. Vil du, at jeg skal forsøge at tale dansk? Din store ego-nar. Du sidder der og er så pissehellig. Det er til at brække sig over. Du tænker kun på, hvad du skal, og hvad du vil, og hvornår og hvorfor. Tag og se på dig selv for en gang skyld. Er der et tidspunkt, hvor kærligheden har manifesteret sig i enhver tænkelig form, hvor den er fuldendt, men hvor den samtidig begynder at smuldre og forsvinde i 1000 forskellige retninger? Undskyld, kan man komme til hende?
Hvorfor spørger du aldrig, hvordan jeg har det? Jeg har prøvet det hele. Sort Nepal, rød Libanon. Det kostede kun 3,5 kroner. Kiss me and turn me on. Får man åka med eller? Hvad? Må jeg køre med? Ja, undskyld, selvfølgelig. Hallo, er der nogen, der kan hjælpe mig? Er der nogen? Hvad, har du brug for hjælp? Ja, jeg har tabt min pung her omkring et eller andet sted. Det er også svært at se noget her i mørket. Ja, det kender jeg godt. Det var ikke ment på den måde. Det var en joke. Den er her. Tak. Mange tak skal du have. Det var så lidt. Hey, vent lige lidt. Yes. Yes. Sådan. Så. Okay. Ej. Puh. Okay. Dernede. 0-0. Kan du spille bordtennis? Hvad? Kan du spille bordtennis? Hey. 1-0. 2-0. 3-0. 4-0. 5-0. Saves. Becker. Boris Becker. 5-0. 6-0. Så tager vi det. Hey.